Hej. På Silkeborg Bad er der en fantastisk historie om tiden, hvor Herregud bad 100 år, startende i 1883. Hvad var det for en tid? Ja, det har vi fundet ud i en stor udstilling i Skovvilla og i en bog, der ser sådan her ud. Den tid, det var en nybyggertid i Silkeborg. Der var faktisk ikke mange virksomheder ud over papirfabrikken og hovedgården i Silkeborg. Det var en tid, hvor vejene endnu ikke var anlagt, og hvor man var i den tidlige fase af urbaniseringen, kan man sige. Det var en tid, hvor folk, som ønskede at tage på kurbad, de rejste sydpå til Tjekkiet, til Polen, til Italien, Frankrig, Tyskland. Og så var det, at driftige folk i Danmark tænkte, så ein Ding muss wir auch haben, og kunne man ikke etablere et kurbad i Danmark. Og der blev samlet en gruppe af aktionærer, som stod bag opstarten af Silkeborg Vandkuranstalt. Den blev så bygget her i området midt i Statsskoven ved Silkeborg, og blev en succes fra begyndelsen. Der kom gæster hertil, først og fremmest fra Danmark, men også fra de andre nordiske lande. Den blev kaldt Silkeborg Vandkuranstalt, fordi der var meget fokus på vandet. De første 20-25 år indgik behandlinger med vand i det primære, kan man sige, kurbillede. Og her skal man lige holde tungen lige i munden, fordi vandet, de her vandkurer, det var ikke, at man badede og sådan som wellness i nutidens tid, men det var vand til indvortes brug, altså at man drak vand. Det var ikke normalt på de tider i slutningen af 1800-tallet, at folk drak vand. Men man vidste godt, at man kunne få det bedre helbredsmæssigt ved at drikke vand. Og det foregik så med afmålte portioner i et antal uger, hvor man flere gange om dagen indtog en deciliter eller to vand, mens man gik en tur i parkområdet, eller hvor man nu var. Her på væggen bag mig kan man se en masse navne på forskellige vande, som var udbredt i kurmiljøet i hele Europa. Og her i Silkeborg kunne man også bede om at blive behandlet med de vande, som man kendte internationalt. Så det var ikke sådan, at man kun drak det lokale vand. Her hed det Silkeborg Jernvand. Men man kunne altså også få vand fra Vichy-kilden eller Baden-Baden, som var tilvirket efter opskrift. Det kunne man lave i København på noget, der hed Rosenborg Brøndanstalt, hvor man fremstillede efter opskrift. Når kurgæsten var i Silkeborg, så sørgede overlægen og hans personale for, at der ligesom var et regime omkring kurgæsterne. Det lyder måske lidt hårdt og lidt militært, men det var ment sådan, at dagen var struktureret, sådan at kurlivet blev afslappende, og så de mennesker, der var på frivilligt kurophold, de kunne få en time-out i deres normale dagligdag, hvor de ikke skulle tage stilling til nogen ting. De skulle bare rette ind og følge disse, man kan sige, regler for dagens forløb. På det og det tidspunkt spiste man morgenmad, så var der kurbehandlinger, så var der formiddagshvile, så var der frokost, eftermiddagshvile, måske kaffe i parken eller te, og så var der nogle andre kurbehandlinger, og så var der aftensmad, og så var der en gang om ugen måske musikunderholdning. Og på den måde så skulle kurgæsten blot ligesom rette ind efter forholdene på stedet og prøve at slappe helt af. Det kunne medvirke til, at man kunne genvinde både sin fysiske og mentale sundhed. På kurstedet gjorde man meget ud af hele kurgæsten. Altså det var både det fysiske og det mentale, man havde fokus på. Man brugte parkområdet. Jeg viser nogle billeder i bogen her, hvor kurgæster motionerer i parkområdet. Blandt andet også på en sjov måde med noget tovtrækning. Sådan at det at motionere blev forbundet med en fælles oplevelse, og at det også var lidt sjovt. Kurbadets tid er stadigvæk relevant for os i dag, fordi vi jo som mennesker stadig helt naturligt er optaget af, hvordan vi